Ja, vi bor derude på den gård der. Jamen, hvor bor du på Svensk Gård? Salstrup Gård der? Okay. Der er meget dårlig forbindelse. Nej, det var bare fordi jeg lige lagde den nede. Du falder ned eller ud, eller? Nej, jeg skal lige tænde en cigaret. Nej, vi skal ryge. Det er et nyt nummer, det her. Nu er det kraftedeme taget med. Altså, det er mit rigtige nummer. Det er mit rigtige nummer. Hvad er dit forkerte nummer så? Det er der så meget bedre. Nej, men det gør du bare. Hold op med det der, nu så de og filmer mig. Det er god Jamen, det er det rigtige billede. Der. Ja, okay, ja. Eller det rigtige nummer. Der er virkelig dårlig forbindelse. Vil du tænde op? Ja, ja. Hallo? Vil du tænde op, siger hun. Ja, det kommer til at ske. Okay, nej, vi snakkes bare.